Når julen snorer, så er det ofte træner og kuske, der høster de store hæder ude på vedløbsbanerne. Men inde i stallene, der er der nogen, der kæler for detaljerne. En af dem, der gør det, det er Rie Ravn fra Flemming Jensens stallen. Rie, du skal prøve at fortælle os lidt om dit virke og din interesse og alt det, du laver her som stallmand i en stor stald som Flemming Jensens. Jamen, jeg er jo ikke så for, at man falder meget med i træningen, men jeg kommer op hver dag efter arbejde og børster og masserer og puster nusser om de her heste. Og det gør jeg hver dag. Hvad er det, der tænder dig ved at arbejde med hestene? Jamen, det er jo de her resultater, man kan se, uanset hvilken hest det er, kan man så sige. Ikke? Og det er også bare det at være sammen med hestene. Hvad betyder det at have det rigtige personale i en stald? Jamen, det tror jeg er fælles for alle trænere. Det betyder alt. Man kan jo ikke være alle steder selv, og man kan slet ikke nå det. Og den kontakt, staldpersonale har med hver enkelt hest, den benytter jeg mig, og så tror jeg også, at de fleste trænere andre er med og få de informationer, der man gerne vil have. Når personalet har været hos os et stykke tid, jamen, så ved de, hvad vi vil vide om hestene. Og det er klart, at det er, jeg vil sige, altafgørende. Hvis vi kigger lidt tilbage i tiden, så har du haft fornøjelsen at opleve store, store ting med nogle af de allerbedste heste, vi har haft i Danmark igennem tiderne. Hvis vi kigger tilbage, så er det blandt andet Localkunst, det er Åbevand. Prøv at fortælle lidt om de ting, og så nogle heste, hvad de kommer til at betyde for en. De kommer til at betyde rigtig, rigtig meget. Men det er jo lige så meget i kraft af, at man har rejst så meget med dem, som man har gjort, kan man så sige. Ikke? Og det giver bare et eller andet specielt, og det er store oplevelser. Og det er noget af det mest unikke, man kommer eller være med i, som oppasser på den hest. Hvis nu vi spoler tiden nogle år tilbage, og vi flytter tilbage til den søndag der i maj, da Localkunst, han tonsede rundt op på Solvalg og vandt Sweden Cup. Prøv lige at tage os tilbage til den dag og forklare os om det. Jamen, det var så unikt, og jeg var så nervøs, at jeg stort tude bagefter. Det er ellers ikke ret tit, det sker, men det gjorde jeg sgu den dag, fordi han var så overlegen. Det var sådan lidt magtdemonstration. I forhold til, der var meget snak om, at han skulle med i Elite Cup i stedet for, det kom han jo ikke. Så det var bare fedt at se, at han var så overlegen, som han var. En helt anden type hest, du også havde fingrene i, det var Åbevand. Hvad var han for en fyr? Jamen, han har betydet utrolig meget, kan man så sige, fordi han kunne jo alt, kan man så sige, og så havde han ekstremt meget personlighed. Elskede at træne, og elskede at være med til løb, og Han var bare en sjov hest. Jeg har et almindeligt job ved siden af. Så den der mulighed, jeg har for at vælge. Men jeg tror, det der med, at jeg ikke er i det, altså 24-7 som fuldtidsarbejde, det gør, at man kan blive ved på en anden måde. Jeg tror, vi kan sammenligne det med et cirkus, faktisk. Ikke også? Altså, hvor folk er meget sammen, både i bil og i arbejde. Så det er klart, at kemien skal stemme også. Og det gør den med det personale, jeg har nu. Det er klart, jeg har jo ikke så mange ansat nu, som jeg har haft. Og det er klart, desto flere der er, desto sværere kan det jo blive at ligesom få kemien til at passe med alt. Men som stallen er skruet sammen nu, så er det en stor familie.